Ja, kom her. Kom her. Kom her. Ja, hvor du sød. Nå, hvor du sød. Det er min hund Cody alle sammen. Nej, ikke vis mine handsker. Jeg hedder Mads. Cody. Kom her. Kom her. Ja. Så skal hun breakdance lidt. Breakdance. Sådan der. Ui, nu hopper vi. Simon Gønger. Cody, kom her. Han er en sort pudel. Han skal være det. Og han kan bare ikke lade være med at blive lidt. Han bliver ved med at spise de grene. Cody, kom her. Så vi følger Cody. Kom her. Kom. Ja, kom her. Kom her. Ja. Han er sjov. Kom. Ja, kom her. Ja, kom her. Kom. Nej, kom her. Cody, kom her. Ja, men det er sjovt. Nej. Kan du det? Kom. Du skal breakdance lidt mere. Kom så. Nej. Giv det. Kom det! Det er din handske, det der. Jeg har ikke... Kom det! Nej, det er Kom det! Kom det! Det er slip! Nu kan du slip på min handsk! Kom det! Det er så slip! Ja. Tak for en udlagt handske. Det er noget hul i den. Cody, vi skal breakdance. Kom så. Op og lave lorte breakdance med Simon. Og du skal ikke tage min handsker igen. Jeg lægger den i lommen. Cody. Nej. Og han vil vist gerne have børn med Simon. Hej, Cody. Du skal stå og drikke. Se, han står og drikker vandet. Sådan der. Så er vi klar til igen. Er de bare skøre eller hvad alle sammen? Jeg håber, I elsker dem. Nej! Nej! Nej!